Leute.
7,86.
Nå, så er det jo så blød, så gik. Six, okay.
faktisk en dobbelt undskyldning. Ja. Du må sige undskyldning hele tiden. Du er hæs, mener du.
Var det bare noget, vi sagde? Fordi sidste år var det fast. Der stivte lidt over mere, så var vi det helt. Det kan være. Ja. Så tror jeg alligevel, det kommer langt i højt spil. Så skal jeg rundt i 5. Ja. Lige på. Suser lige rundt i 5. Alderen er ved at lige stå og brænde 20 gange. Så det var hårdt. Jamen det er for den. Jamen du kan ikke spille den første gang. Og en anden gang kan du fandme ikke spille den. Det tror jeg ikke på. Og så? Nej, ligger meget tættere på. Det er det der problem. Sådan der. Okay. Jeg kan sgu spille den som kvart, tror jeg. Ja, men det var det der, jeg satte sig. Nå, det var det. Nå, ja. Der er forskellen. Jamen, det er derfor. Der er forskellen, ja. Men nu er det ikke stoppet. Så er det tæt i rejse på den.